بسم الله الرحمن الرحيم. I Allahs navn, den mest nådige, den barmhjertige. والعاديات ضبحا. Jeg sværger ved de heste, som løber og pruster, فالموريات قدحا. og så slår gnister af ild med deres hove, فالمغيرات صبحا. og så går til angreb ved daggry, فأثرن به نقعا. og derved får støvet til at rejse sig, فوسطن به جمعا. og trænger ind i midten af fjendens skare. إن الإنسان لربه لكنود. Sandelig er mennesket utaknemmelig mod sin herre, وإنه على ذلك لشهيد. og det bevidner det sandelig selv. وإنه لحب الخير لشديد. Og det er sandelig voldsomt i sin kærlighed til gods. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. Ved det da ikke, at når gravenes indhold bliver hældt ud, وحصل ما في الصدور. og det, som var skjult i brystet, vil blive åbenbaret, إن ربهم بهم يومئذ لخبير. sandelig er deres herre den dag velvidende om dem.